Hej alle sammen, og velkommen til Bums Grotte. Det er jo nok lang tid siden, jeg har fået lagt en video ud, på grund af, at vi har været i gang med at flytte. Så det, I ser her nu, det er min nye kontor, hvor jeg kommer til at sidde og lave rigtig mange nye videoer og streaming og så videre. Men det, vi egentlig skal i dag, det er, at imens vi er i gang med at flytte, så modtog vi jo en ny arkadeblok, som skal pakkes ud. Det er lidt forsinket unboxing. Men det er en af de ting, der er, og så vil jeg lige fortælle, hvad der er foregået på det sidste, og det er blandt andet, at vi har, som sagt, været i gang med at flytte. Vi er flyttet ud i noget meget, meget større i forhold til, hvad vi var i før. Og jeg har været i gang med at sætte mit setup op, som mange også har set i mellemtiden på Instagram. Jeg har også været til GG Festival, lige inden vi flyttede, så mit udstyr har faktisk ikke været sat ordentligt til før nu. Der kommer lige nogle skærme med op heroppe ved siden af. Det er dem, jeg har ude i siderne lige pt, som ryger heroppe og være. Men skal vi ikke bare springe ud i det og så se, hvad der er i sådan en arkadeblok den her gang? Ja, så skal vi have pakket det her lille monster ud. Men inden vi lige går i gang, så kan nogen af jer nok se, at jeg sidder her i hjørnet. Og det er fordi, jeg har fået en green screen, som jeg lige er med at prøve at få testet, om det virker. Så lad os prøve at se, om det fungerer, mens vi laver videoen her. Men lad os få åbent dyrt her, så lad os se, hvad der er i. Vi tager lige og skærer Konami-koden op. Jeg er lidt spændt på. Det går ikke. Vi tager den lige forfra her. Sådan. Og I er de første, der får lov til at se, hvad der er i. Jeg kommer til at rykke på kameraet og det hele undervejs. Hold nu kæft, den ser tom ud. Hold op. Hvad sker der lige for dem? Der er jo ingenting i. Den er tom. Nå, jamen vi kan sammen med lige tage t-shirten ud og så lægge den til side i første omgang, og så tage de småtterier, der er her i. Der er noget af det her. Noget Max Speed står der. Hvad står der her? Er det et ur? Eller hvad står der? Åbner vi den anden. Hvad er siden? Okay. Nu tager jeg æsken her væk med den. Om det er mikrofonen, er det beklager jeg, drenge. Piger, lad os kigge med. Arkadeblok. The Video Game Mystery Box. Nu ser vi der i. Hvad har vi her i? Hold nu kæft. Prøv at se det ur her. Prøv at se, om jeg kan få kameraet til at fokusere på den. Eller så kan den anden i hvert fald. Og så går greenskinen amok, så det skal vi i hvert fald ikke gøre. Så er spørgsmålet, er det et ur, eller er det bare... Det ser godt nok ikke ud til lignende, altså så ud som det virker. Kan jeg vide, hvordan det her det fungerer. Men det ser sådan her ud. Jeg ved ikke så meget om det. Det var jeg godt, men hvad står der her? Bare gadgets and gear. Og så står der her. Day of week, hour, state, month. Okay, klokken er derude siden. Okay. Det er et specielt ur i hvert fald. I hvert fald at se på. Den er svær at regne ud. Spørgsmålet er, om man kan indstille den her. Og hvordan det lige virker, men det må jeg lige sætte mig ned og kigge på bagefter i hvert fald, hvordan det ur det virker. Så. Men lige i kassen med den, så den ikke lige bliver væk. Og så har vi også lovet væk her også. Godt nok en skarret boks den her gang, det er da helt vildt. Så det kunne være, det måske var den sidste. Så er der nogle Portal 2 badges, ligner det. Dem man kan sætte på kasketter og tøj. Nej, det er fandme magneter. Okay, hold op, de er faktisk stærke. 4 magneter fra Portal. Så det er ikke den mest spændende blok den her gang, det må jeg sige. Det er godt nok blevet en ring. Og så har vi en klistermærke her. Med noget Minecraft, Pac-Man, Xbox, Wii, Sega og så videre. Så det er ikke det mest spændende. Og så har vi et blad her i.
og det er Retro Magasin Video Game. Der er lidt at være her i, generelt om gamle spil og gamle arcade-maskiner og så videre. Den skal jeg nok få, den skal jeg sgu nok få læst, fordi det er noget, der interesserer mig. Ingen tvivl om det. Men den ser sådan her ud, og mit green screen, den er ikke så glad for, at den er heller ikke indstillet korrekt, så det er jo godt nok en kedelig omgang, den her, det beklager, men det er en kedelig unboxing. Og hvad er det her? The Hunters of Surf. Et stykke pap. Om hvad sker der for dem? Et stykke pap med et billede på fra et eller andet, jeg ikke ved, hvad er. Altså. Kom igen. Altså, det jeg synes, der har været fedest i den kasse her, og hold kæft for, at den godt nok skravet. Jeg tror faktisk, det er den her indholdsfortegnelse, hvis jeg kan få fat i den. Fordi den ligner Nintendo Gaming Cat, jeg kan ikke huske, hvad det hedder. I ved spillene, der Nintendo kommer i, hvor man bare lige har ned i boksen. Det tror jeg godt nok, det er den fedeste del, der er i kassen lige nu. Og så selvfølgelig, altså, t-shirten. Den plejer jeg jo altid at få. Den tager vi lige op her foran kameraet, hvis vi kan se den. Jeg prøver at fjerne kassen her, så ser jeg, om jeg bedre kan få den til lagt ud her foran kameraet. Og se, hvad det ligner. Og det er i hvert fald noget Nintendo inspireret. Det kan vi blive hurtigt enige om. Team vs. Blue. Team Red vs. Team Blue. Så. Men det er det, der var i den her kedelige arcade-blok den her måned. Eller sidste måned, skulle lige siges. Jeg ved, jeg har en mere på vej, men jeg tror, det er jo den sidste arcade-blok den næste år. Fordi det er simpelthen bare blevet dårligere og dårligere med arcade-bloks. Indholdet, det bliver ringere, der bliver mindre. Og hvad fanden skal jeg med så dumt klistermærke der, og især det her stykke pappapir her. Altså, det er jo ikke noget værd. Uret, ja, fed gimmick at give sådan et ur med her. Ingen tvivl om det, men stadigvæk. Hvis det er det, som er noget værd i en arcade-blok, ved du hvad, så var det sidste gang. Tusind tak, fordi I så med. Og håber, I kunne lide videoen, selvom det var en skraldvideo den her gang. Ny opstilling, nyt setup, alt skal indstilles. Alt er ikke lige 100% indstillet 100% endnu. Men det skal nok komme. Så endnu en gang, husk at like, husk at subscribe. Tak fordi I så med. I'm gonna go to the hospital.